står på Ny Ellebjerg station. Hvor ligger Mørkhøj? Prøv at høre. Nå, den der station, der lige er brændt ned, det lukker den vej. Som er lige brændt ned. Og man kan ikke komme den vej. Og jeg vil køre den vej gennem Mørkhøj, og det kan man ikke, for det er brændt ned. Men vi er ikke i nærheden af Mørkhøj. Jo! Nej. Hvad ved vi om vi er i Mørkhøj eller? Vi kan gå forbi jo, den anden vej. Ligger Mørkhøj ikke lige i nærheden? Mørkhøj. Er det ikke den vej, og det er brændt ned? Er vi enige om, det er Kloster? Præcis. Er vi ikke enige om, det er den vej? Godt. Vi er Valby nu, vi. Hvis man går den vej, så er det brændt ned. Er det ikke rigtigt? Jeg tror ikke, den er vej. Det må Østerbro, det må Indre By. Så er det også brændt ned. Jo, så er det brændt ned. Jo, det er så rigtigt. Prøv at høre. Du er bare ikke det samme, så synes jeg. Jeg finder et andet sted, og så kommer jeg hjem på den anden måde. Okay, jeg tager bare A-toget lige om lidt, okay? Okay, og jeg tror, det er samme vej. Du har bare ikke forstået den vej. Jeg forfølger. Ikke filme. Okay, det du siger er, at vi, altså, jeg mener, at vi står på Ny Ellebjerg station, ikke? Nej, og vi er forbi Indre By, faktisk. Nej, og vi skal ikke. Jeg siger bare, at du tager et andet sted hen til en ny station, end den jeg tager hen til. Okay, hvor... Og den der station derovre er virkelig uhyggelig. Derovre. Hvad er det for en station? Den vej. Hvad er det for en station? Du filmer det forkerte sted, så kan du ikke finde ud af det. Men har helt sort jo. Hvad er det for en station? Det jeg mener med, der er mega uhyggeligt. Der er bare helt sort. Kan du ikke godt se det? Jo, jeg kan godt se det. Ja, men prøv at se lige om lidt, så nogen der løber ud derfra, og som siger sådan, prøv at I tager til fange, og så siger sådan, nej, men det passer ikke, for det var ikke det, vi sagde på videoen. Og så siger de sådan, om folk videoen, vi kommer bare herfra, og så siger jeg, prøv at høre. Så siger de, BOOM! Og så siger jeg bare sådan, prøv lidt igen, fordi det passer bare ikke, det I siger. Og på den måde får jeg opstillet, og på den måde er det bare en bingo, fordi de kan bare ikke bare hen igen.